Der skal fandme bremses. Først eller inden? Kommen, så skal vi lige køre tæn igen, eller hvad? Jeg tror godt, du kan flytte den helt over til venstre, og så lave et nyt et. Godt filmet. Fik den et karatehug. Det gjorde den godt nok. Ruk, suk, karatehug. Ja, inden han kommer bare hammeren op i os. Okay. Så var... Anders, så var lige lavet der. Hvad siger du? Ja, du siger Anders. Nu får jeg ham i hovedet. Ja, det gør du. Han er tossy. Juhu! Hvor langt har I holdt den stik før? Den holdt ikke op af første blot. Lige bagved mig hele tiden. Op med alle murerne. Ja, han gjorde det sgu. Den der træstamme, den lå dårligt. Ja, det gør den nemlig. Der ligger en træstamme der. Det er lige meget herinde i skoven, Anders. Der sker ikke noget. Ja, det der med leje, det er alvorligt, hva'? Min rygsæk er fyldt op med reservedele. Godt. Nå? Det er plus 20% af det.
Der er ommøbleret. Hang loose. Ja. Det er konge. Vi lægger det her for det en lille... Det er lige nummer. Det der gamle. Det... Nå, nu siger du til unge mand. Hang loose. Man skal jo nødt til at ligge i Rumænien og bestille bord i Danmark til på onsdag. Ja. Ja. Oj. Godt bare. Direkte til venstre ud på ridgen og så op. Jeg kan ikke komme op der, tror jeg. Jo, det kan du så. Det ved jeg, du kan. Jeg har set noget lignende. Men jeg har ikke tilløb nok. Nu gør jeg det lige. Ja, det er jo. Boller, mand! Kan du trække mere? Hvad så? Ja, kom og hive i noget. Det er så meget.
Det er jo Dalgårds. Det er jo Dalgårds, det her. Det er ren Dalgård. Nå, så vælte den ikke mere. Peter, han kan ikke få nok eller sådan noget, jo. Nej, og han er så stedig, han bliver bare ved. Han vil satme ikke give op. Men det er også sejt nok. Der skulle vi have haft en kædesav for at komme videre. Ja, det skulle vi godt nok. Nu er jeg spændt på at se, hvad sølvsmeden han gør nu. Ja, for det der, det er noget B. Han skal bare køre helt derhen og ned. Nu er han jo ikke typen sådan, som skal have at vide, hvad han skal og ikke skal. Jeg skal ikke have sagt noget som helst. Nej. Så får du fingrene i maskinen. Ja, det giver vi ikke. Jeg troede, vi skulle op her. Det var også tanken. Nu er det mig, der holder i vejen. Så sidder brillerne der. Ja. Har du videre? Du er videre i løbet. Så pirathund. Hvad sagde den, Anders?
Hvad laver du? Ja. Og i en gren lige i sylten. Hov, han røg helt derned, Anders. Oj, nu får han noget kogling. Ja. Kogling? Jeg ved ikke hvad. Jeg glæder mig til at sidde i jacuzzi med i aften. Jeg håber, den er ordentligt varmt op, men ja. Jeg er sgu lidt bange for, at de... Vand på benene. Oj. Nu skal han. Fandme godt, Peter. Ja, og det er så det værste, nemmeste, det er at prøve igen. Og man ved bare, at det er noget over. Nej, det var det godt. Sådan er det, Peter. Jamen, så tager du lige Peters. Nej, den tager jeg selv. Nå, ja, for det er fandme sjovt, det her. Godt, Peter. Det er kraftedeme god. Det skal du have. Det er fandme sejt. De andre, de sidder her og spiser citron morgen og drikker kaffe. Ja. Hvad så, Anders? Det er været noget. Så er sultsmeden bare lige. Jeg skal bare lige høre, om det er Danmarksmesteren, der kommer der. Kravlende. Bøvler bare lige igennem sådan en kratbusk med hovedet først. Nej. Den er også en stejl, den her græsbakke. Ja, den er stejl. Og den glider bare ud dernede. Hov, er der noget blæser, der skal... Er den manuel? Ja. Ja, det er fint. Fandme tak skal du have. Fandme tak skal du have. Ja, det var fandme sej. Sej kørt. Du må få din onkel med der, hva'? Det er godt. Prøv lige at se dem, Heidin. Ja, så er der kaffe! Hey! Vi kalder Romania er det bedst. Nå, hold da kæft, mand. Ej, kæft, det ser fedt ud. Fucking udsigt, mand. Ja. Det duer. Vi skal derover. Ja, det er der alle de gode kaffebarer, de er. Vi skal derop, ikke? Ja, den der. Ja, vi skal op på den top. Ja, den der. Jeg synes, det her område er helt godt herovre. Ja, der skal vi over. Nu skal vi bare til... Nej, det duer ikke. Jeg har både stoltråd og lov. Det er ikke hver dag, man ser sådan nogle unge mennesker, der er så adrætte. Står han stadigvæk derovre og skuler? Nej, jeg tror snart, jeg kommer frem. Der er en, der viser et bar lår. Der er kaffe der. Skynd dig at drikke, inden det bliver koldt. Der lukker du lige en aftale med Jesper Buch der. Ja, det er næsten. Meget indtryk af ham ud over det. Det er sådan set også lige måde. Det er ham med kasketten. Eller ham med hovedet der. Det er Henne Frans. Hallo? Hallo? Præs til tål. Yes. Ja, det er to takter. Ja, lige præcis. Det er to takter. Laver du lige sådan en sniger der? Ja, det gør jeg godt nok. Det var nok. Det er et poeta, det er et ja, det er tuplis. Ja, det er mange meninger om. Du er jo gået fandme i træning, det kan man se. Der kommer noget ind, det kan du se. Ja. Gør du det? Det er nok også min blød, men vi skal jo ikke køre på asfalt. Han bliver hissig. Og så bliver der bare rykket igen. Han er stærk, Anders. Hva? Han er stærk.
Ja, helt vildt. Hiver bare det lort. Det er helt vildt. Der er nogle sten på her. Det er noget lort. Sådan, det er. Der er nogle sten forkert nu derfra. Du starter. Det er, at vi får en glade opsamling. Og så jo mere luft du får, jo mere ryger du bare. Ja, ja. Det lukker helt. Hey! Sådan! Det er en nummer, Peter. Sådan der. En bremser hænger. Ja, du hænger i et træ. Ja. Hvad fanden, Peter? Fuck, mand. Hvad kører I først eller anden? Anden. Der skal bare... Prøv at se den her. Der skal ned og prøve. Samle det her lige op. Kan du hjælpe med at brække noget? En arm, måske. Nej. Den er helt kostet, fordi den er tønder alt for langsomt. Åh, shit. Hold da kæft. Og vi kan ikke brække den, eller hvad? Bare ved at vride den. Ej. Den er sgu frisk, den her kæft. Så brækker den svingarmen. Ja, det er du. Ja. Oh. Ja. Ja. Sådan. Tak, Anders. Tarzan. Ja. Nå, så det var ikke... Ja. Han er sæbe farlig. Okay. Sådan. Du er i gang med at åbne en ny linje også. Tror du ikke det... Jo, det var planen. Og ned og give den i anden gear igen. Så får du den i et hug. Det er for meget arbejde, det der. Godt kørt, Anders. For hårdt. Hold kæft, mand. I ligger der også bare. Det er bare op. Ja, op og stå. Op! Det er sådan. Anders, hvor mange 56-årige kender vi, der kører så vildt? Nemt. Så fint. Kom så, Peter. Ja, du skal. Hold kæft, hvor er han sjov at høre på. Yeah.
så ringe til. Ja, tak. Sådan her, og sådan her. Du kan bare køre lige ud, hvis du ikke gider. Ja, jeg tror også, jeg har en 4-5 stykker. Vi har brugt den, når vi sejler. Ja. Og ski. Hvad laver han? Luft. Nu husker du de der handsker, de kan altså godt bruges flere gange. Skal vi ikke lige skåle? Vi gider igen. Vent på ham. Jeg vil faktisk sige, at vi kan godt tåle en ekstra. Skål, herr Weissmeister. Skål. Jeg synes, at skål. Jeg drikker så meget alkohol. Du er god til at analysere de mennesker, du kører med, så vi lige får det niveau, vi gerne vil have. Mm. Og så kan jeg godt lide, at Danmarksmesteren, han slåsede en hel del, rigtig mange steder. Ja. Den regerende, den gamle Danmarksmester, det gik lidt bedre.